Hej og velkommen til Strikbar Brøjer den 9. december. Jeg synes, vi skal springe lige ud i det og starte med at tage Yarn by Sanders Havens Blomster. Og vi er nået til den 9. hernede. Og jeg synes simpelthen, farverne indtil videre har været så smukke. Altså helt crazy smukke. Så mon ikke også den er det i dag. Det vil jeg da tro. Vi får se her, hvad Yarn by Sanders har fundet på. Og hvor er det også smuk. I dag er det en stemorblomst. Ja, selvfølgelig er det det. Det er den helt klassiske stemorblomst. Skal I se det? Ej, den er virkelig, virkelig smuk. Den er virkelig smuk. Den er lilla og gul på den helt rigtige måde. Altså den der lidt tegule farve der. Nu fik jeg lige uld i munden. Jeg ved ikke hvorfor. Den der tegule, den er så smuk. Og så den dyb lilla ligger derinde. Ej, hvor er den smuk. En stemorblomst. Det er jo en ægte forårsbebuder. Siger vi her i næsten midt i december måned. Ej, hvor er den smuk. Det var Yarn by Sanders stemorblomst. Og så vil jeg faktisk også lige vise jer, hvad jeg arbejder på i øjeblikket. Jeg har jo hæftigt gang i min strikkepinde for at nå alle de børnetrøjer, som jeg skal have gang i. Og jeg har faktisk gang i den her anker. Og den her gang, der er det ikke til min nevø Anker, men til min nevø William. Og den er strikket i den her virkelig fine. Nu ved jeg ikke, hvor gul den bliver i det her lys. Men jeg skal lige huske at dække mit ansigt, så det her det stiller skarpt. Men det er jo en anker, og den er petit knit. Og jeg vil egentlig bare lige vise jer, at jeg knokler derud af med alle de her julegaver. Og så det her garn, det er altså lidt sjovt. Det er det der Cairo, som jeg fik i sådan en bytte. Vi havde sådan et byttebord til strikkeklubben her i november. Og det er simpelthen sådan en rigtig vintage garn. Den løber, ja det er lidt sjovt. Der står der 50 gram. Og så står der, at den løber 190 meter på 100 gram. Det er sådan, okay. Og det der så står her, der kan I se import F-gruppen. Så den er simpelthen før internettet. Der er ikke nogen mailadresse, der er ikke nogen internet webpage, der er intet. Der er kun det her. Der er kun den fysiske adresse, Roskildevej 65. Så, og det er rigtig dejligt blødt at strikke med. Det er jo bomuld og akryl, halvt. Og det betyder, at det kan maskinvaskes, men det skal være med skånsom maskinvask på 40 grader. Kun lille vaskefyldning, så det må ikke være sådan en, der er proppet ind. Men ja, den er virkelig, og den er sådan helt blommeleret. Jeg ved ikke, om I kan se. Det går. Men, og den tror jeg altså bliver god. Det der så er udfordringen, det er, I kan se her, jeg har den her snut tilbage. Jeg mangler at strikke, var det 4 cm plus 4 cm rib plus et oplæg til italiensk aflukning. Og jeg tager hul på et nøgle nu, og så har jeg 2 nøgler tilbage. Et til hver arm eller ærme, og jeg håber sådan der er nok. Altså, ellers må jeg jo finde på et eller andet med, at jeg travler ribben op på den her igen, og så gå ud og køber noget, der passer i farven. Puh, jeg kan allerede mærke nu, at jeg tænker, jeg kan ikke få et garn mere, som er mere end 30 år gammelt. Altså. Ja,
det var lige, hvad jeg strikker på. Så helt hæftigt i de her dage. Jeg slår op, i dag er det tirsdag, og jeg slår op til den her i søndags. Så det er mit fulde fokus i øjeblikket, når jeg ikke står her og podcaster til jer. Nå, Christina Birk, Matador volume 2. Skal vi kigge på Christinas smukke farve i dag, som hedder Fru Møge. Jeg har tænkt, så det knager. Og jeg har også set dagens episode, 9. afsnit, hen til kommoden. Og det er jo der, hvor at... lige et øjeblik, jeg skal lige gøre noget her. Jeg havde lige en lille nyser, der kom. Jeg skulle lige se, om jeg kunne redde den. Og det er der, hvor at Fru Møge og Misse, de er ude at gå en tur ned i anlægget, der hvor bysten af Ferdinand den skal stå. Og de kommer forbi, og Fru Møge, hun kan jo slet ikke forstå, at de er ved at bygge en bygning der. Det er jo Mads, der har fået lov til at opføre hans store fabrik, efter han har talt med byrådssekretær. Det kan jeg ikke lige huske lige på stående fod. Men byrådssekretæren og har jo fået lov til at bygge der. Og så går hun op i banken. Hun har sort tøj på. Og så har hun et tæppe over benene. Og så har hun sådan en ræv, et eller andet rundt om halsen. Det er de farver, jeg kan få ud af Fru Møge den her gang. Men der er jo også en grå atlaskes. Den skal man ikke glemme. Så hun er jo i banken, og hun er også nede i, eller en eller anden er i hvert fald nede i bankboksen for at finde det stykke papir, som Fru Møge, hun påstår, der ligger dernede. Og det gør det jo også. Men ja, sammen med snykkerne. Jeg ved simpelthen ikke, hvor mørk den er, men jeg kan ikke forestille mig, at den er anden sort-hvid. Der kan være lidt rev, og så kan den være grå. Sort-hvid-grå. Det der tæppe, det er jo sådan nok lyseblåt. Det er et ternet, sådan et skotsternet tæppe, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og så er det vist nok lyseblåt. Så det kan det måske også være. Men skal vi kigge, hvad farve Fru Møge hun har? Eller Tante Møge. Den er simpelthen brun. Det er jo hendes rævepels. Det er da det, der er. Det er hendes pels. Den der farve, det er jo en til en hendes pels. Og har hun så sådan en dusk op i hatten? Det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, det der, det er jeg 100% sikker på, at hendes rævepels. Altså, at den er virkelig, virkelig flot. Christina, den må du godt farve nogle flere af til mig. Den er virkelig, virkelig smuk. Bare 300 gram. Tak. Nej, det er for sjovt, men hold nu op, den er smuk. Den er virkelig, virkelig smuk. Altså, se, så det, jeg ved godt, den er bare brun, og så er det lidt rød. Og det er ikke alle, der lige har brun som deres yndlingsfarve. Jeg kan godt lide den. Jeg synes, det er sådan en smuk farve. Men prøv lige at se. Ej, hvor er det smukt. Og så havde vi så dagens 2 farver her. Det er den øverste, Fru Møge, fra Matador volume 2 af Birk. Og den nederste er Stemmorblomst fra Yarn by Sanders. De er så smukke. Jeg skal nok få noget rigtig godt ud af de her 2 julekalendere, jeg er helt sikker på. Det kan være, at jeg mixer dem lidt, faktisk. Det kan godt være. I don't know. Ja, det ved jeg ikke lige, hvad jeg føler for. Men i hvert fald, tak fordi du kiggede ind, og vi ses i morgen. Hej hej. Hej, og velkommen til Strikbare Brøjer. Det er i dag den 10. december. Og jeg har gået hele dagen og tænkt på, at jeg er så glad for, at jeg valgte Yarn by Sanders som en garnjulekalender. For det første så er den sidste, hun har udgivet. Og for det andet så havens blomster, synes jeg bare er så dejligt. Og alle de smukke, smukke farver, jeg allerede har fået, altså det er
det er sådan, og jeg har bare gået og glædet mig hele dagen til, at jeg skulle pakke den ud igen i dag. Så det vil jeg faktisk starte med at gøre. Jeg tager her, min konstruktion er vist ved at falde lidt fra hinanden. Jeg har sådan prøvet at binde den op lidt, fordi ellers så skal jeg ned og bukke mig, og så kan I heller ikke se mere og sådan noget. Så vi får se. Jeg har jo været nødt til at dele den i 2. Det her, det er fra den 13. til den 24. der hænger herhenne. Så. Men vi får se, hvad vi ender op med, når vi har fået åbnet dem alle sammen. Det er i hvert fald nu den 10. jeg skal have åbnet, og vi får se, hvad der er i dag. Ja. Ej. Den er godt nok spændende. Den er sådan lysegrøn og lyselilla, og den er virkelig, virkelig spændende. Det er en syrenbusk. Selvfølgelig er det det. En syrenbusk med de grønne blade og den lille af syren der. Den er lige der. Er det ikke bare smukt? Meget sådan understated. Hvor er den smuk. Prøver jeg lige at pakke den ud. Det er faktisk første gang, jeg gør det. Prøv at se, der er også nogle røde spikkels i. Lyserøde der. Hvor er den smuk. Virkelig fin og lille og delikat. Den er virkelig, virkelig smuk. Så vil vi se, om jeg kan finde ud af at lægge sådan et. Nå, det gør jeg bagefter. Det var i hvert fald Jørgen Bay Sanders syrenbusk. Hvor er den smuk. Virkelig smuk fundet på. Er den virkelig. Og der er også noget. Der er sådan. Det der. Den brune farve, det må være bunden. Der hvor at blade, eller blomsterne sidder. Der er den der lille holder. Kan man kalde det det? Den har jo den der brune farve. Virkelig, virkelig smuk farve. Så det var Jørgen Bay Sanders og Havens Blomster den 10. december. Og nu hopper vi til Birk. Matador volume 2. Og i dag der er det Iben Skjold Hansens datter, advokaten, som jo har overtaget Korsbæk Bank indefra via hans bestyrelsesplads, som han har købt sig til med Jørgen Varnes. Han har købt Jørgen Varnes ud. Så. Og hun er jo kommet. Vi ser en første gang, da hun bliver mødt på stationen af hendes forældre. Og der kommer hun ud i sådan noget. Det er gråt og sort og hvidt, og hun er sådan meget. Det er en ting, jeg faktisk har lagt mærke til her i Matador. Sådan, de er alle sammen meget douchet i farverne. Altså selvfølgelig Skjold Hansen, kone. Hun er jo altid med grøn hat og røde læber og rød kappe og jakke og sådan noget. Så altså, der er ingen tvivl om. Men Iben, hun er i hvert fald meget sådan rolig i farverne, kan man godt sige. Anden gang man ser hende, det er nu har jeg lyst til at springe til sidste gang, men der er også det er der, hvor hun løber ind i, nej, det er vist, hun har i hvert fald sådan en lavendelblå jakke på, men hvor er det nu, vi ser hende henne? Det kan jeg simpelthen ikke huske lige nu. Altså, jeg har lige så set den her til aften. Min hjerne springer lige den midterste scene over. Jeg kan bare huske, hun har en meget smuk lavendel jakke på. Og da vi så ser hende åbenbart tredje gang, det er der, hvor at hun kører ud i skoven sammen med bankdirektøren fra Omegnsbanken. Det beklager mig. Jeg skriver lige, hvad han hedder hernede. Jeg kan hverken huske hans fornavn efter ham lige nu. Det er bare alt for sent på dagen. Det har også været travlt på arbejde i dag. Det er fuldstændig lige meget. Men, og der har hun faktisk en dobbeltfarvet skjorte på. Og den er nemlig lavendel lilla på den ene side og hvid på den anden.
Så jeg tror altså, at dagens farve, den har noget lavendellilla i sig. Det er i hvert fald et bud, og hvad de andre farver er, det ved jeg ikke. Da de sidder på bordet ude på kroen der er der faktisk nogle blomster på bordet foran dem, og den er sådan gul. Men lavendellilla, det er i hvert fald et forslag. Hvad siger vi? Nej. Igen overrasker du mig, Christine. Jeg ved simpelthen ikke. Altså, det kan ikke kun være. Men den er smuk. Den er virkelig, virkelig flot. Den er sådan lidt kras i farverne også. Sådan lidt. Den ser ikke så krasgul ud, som den er i virkeligheden herinde, og krasgrøn. Men der er jo grønne og lyseblå og lysegule og lysegrønne og hvide og ja. Men jeg bliver jo nødt til at gå ind og se Christinas afsnit her på dag 10 for at finde ud af, hvordan pokker det her, det er Iben. Jeg har kigget rigtigt, har jeg ikke? Jo, det har jeg. Det er Iben. Men det ved jeg simpelthen ikke, om det er de der blomster på bordet. Det kunne jo godt være, men der er ikke rigtig noget blåt i, som der er derude i spidsen. Men, og det kan du jo også. Du kan også gå ind og kigge Christinas afsnit. De bliver lagt op hver dag kl. 19. Og så kan man ellers sidde og lytte til, hvad der har været Christinas baggrund for at farve de her smukke, smukke farver. Og det kan faktisk være lidt sjovt, især når man lige har set dem hos mig måske. Så jeg glemmer igen, at jeg ikke lægger det her op hver dag. Det er jo et rent mareridt der. Hvordan pokker gør jeg nu det her? Jeg gør vel sådan, tror jeg. Jeg gør bare ligesom med de store fede, ikke? Og så gør jeg sådan. Sådan. Så er den snoet i et minifed igen. Fordi, de passer faktisk ret godt sammen i dag. De er faktisk lidt fine. Den øverste, det er Iben. Det er Matador Volume 2 af Christina Birk. Og den nederste, det er Havens Blomster, Syrenbusk. Er de ikke bare smukke? Det er simpelthen pastellernes dag i dag. Virkelig smukt. Så det var det, jeg havde for i dag. Og jeg håber meget, at du bliver hængende og kigger med igen i morgen, som er den 11. december. Rigtig glædelig jul til dig. Hej hej. Hej og velkommen til Strik by Brøjer. I dag er det den 11. december. Vi skal have åbnet igen, skal vi have åbnet Birk, og vi skal have åbnet Yarn by Sanders. Der er simpelthen ikke så meget så nyt på programmet i dag, så skal vi ikke bare hoppe direkte ud i det. Jeg tror, jeg starter med Birk i dag. Og i dag, der er det Oluf Larsen. Og jeg har ingen forventninger overhovedet. Jeg har set programmet i dag. Nej, jeg har set dagens episode. Men jeg har ikke en idé. Jeg er helt lost. Altså, jeg ved det slet ikke. Det er den episoden i dag, det er den, hvor Vicky hun kommer tilbage til Korsbæk. Hun kommer tilbage med hendes skuespillertrup. Og der, hvor jeg kan se, at Oluf Larsen han ligesom træder i karakter, det er, da Vickys lille hund, Daisy, hun bliver syg. Og hun skal så med ud på gården for at få noget af Oluf Larsens smågrise medicin, så den kan blive bedre. Og der møder Vicky jo så Herbert. Men lige hvordan og hvorledes han, jeg har i hvert fald prøvet at lede efter nogle farver, og jeg ved jo, Christina, hun er så dygtig til at finde de der farver der, som er helt specielle for personen. Jeg kan bare ikke helt se det. Det er jo nok derfor, jeg ikke har håndfarver. Så skal vi ikke bare hoppe ud i det, i hvert fald. Christina Birks Matador Volume 2. Det sidste, der vi skal.
Jeg skal jo pakke ud heroppe, ja. Så I ser den først. Ja, nej, den er sådan helt beige i forskellige farver. Jeg tror, I ser den lidt mere gul end mig, fordi lyset bag mig er lidt eller foran mig er en smule gul nemlig. Vil jeg prøve lige at slukke lyset bag jer og så se. Ja, den er mere naturtro faktisk. Er den ikke flot? Det synes jeg altså, den er. Men er den virkelig? Nej, den er slet ikke så mørk heller. Den der, den ser meget, meget mørkebrun ud, men det er den slet ikke i virkeligheden. Den er åbenbart virkelig svær at fange, den her farve. Sådan er det. Kan I overhovedet se den her som nogen som helst farve? Fordi det er faktisk sådan, den ser ud i virkeligheden. Men det er i hvert fald Oluf Larsen i Christina Birks version. Hun er bare en af de dygtigste håndfarver, vi har i Danmark, og jeg er så glad for, at hun bliver ved, selvom at hende og at Birk og Berg, de lukkede for et par år siden, så det er jo rigtig, rigtig dejligt, at Christina, hun stadigvæk gider at farve julekalendere til os, eller til mig i hvert fald. Nej, der var også andre end mig. Ja. Igen en kaosdag på arbejdet. Vi har så travlt, der skal en hel masse ting, sådan lige her på allersidste, på falderæbet, der skal lukkes af. Så sådan er det jo, når man nærmer os årets udgang. Og i morgen, der holder vi faktisk personalmøde, og så har vi julefrokost bagefter. Så det har der også været forberedelse til i dag. Det er jo nummer 11. Det er Yarn by Sanders, og det er Havens Blomster. Det er sådan smukke farver. Kan I se, hvad det er for en blomst, det er i dag? Ej, det er en blå blomst. Botanisk tulipan. Hold da op, hvor er den flot. Nej, hvor er den smuk. Den er sådan helt babylyseblå. Ej, men den er så smuk. Det kunne blive til de yndigste små sokker til en lille dreng. Det kunne være så fint. Den er bare så sød og yndig. Den er virkelig sød. Den er sådan helt Ej, hvor er den smuk. Så den øverste, det er Christina Birk. Skal lige have den derhen. Christina Birk, Oluf Larsen, og den nederste, det er Yarn by Sanders, Botanisk tulipan. Dagens smukke farver. Det var det, jeg havde for i dag. Så jeg kommer tilbage igen i morgen, og i morgen er det jo den 12. december. Så rigtig glædelig jul. Hej hej. Ja, godmorgen og velkommen til Strik by Brøjer. Det er i dag den 13. december, men eftersom jeg ikke fik åbnet den 12. december, fordi jeg var til julefrokost, så skal vi lige have klaret den. Så vi hopper lige ud i det med den 12. december. Vi starter med Birk, som jo i dag har Vicky. Og en lidt sjov historie, det var faktisk da jeg kørte hjem med toget, så sad jeg lige og så dagens episode, og så kommer togkonduktøren, og så siger han, du kan da ikke afbryde lige midt i min matador. Det var han fuldstændig enig i, men han så du billetten alligevel, så. Men matador kan jo blive mere vigtigt, end at få tjekket sin billet. Men Vicky, den er douche. Det er nogle douchefarver. Det er sikkert noget lyseblåt. Det er den fornemmelse, jeg har. Eller også, ja, det må være den. Men hun har undergået en udvikling. Hun er jo kommet tilbage til Korsbæk nu, og har fået sin læreruddannelse, og ja, hun er blevet voksen. Endelig er Vicky blevet voksen. Men jeg ved ikke, hvilke farver den her har.
Men vi kigger. Jeg er helt sikker på, at det er nogle douchefarver. Vi kigger her. Eller I ser det jo først. Ja. Ej, lyseblå var den ikke, men lyselilla er den da. Og lysegrøn, og så er der også nogle af de der brændte farver i igen. Ej, hvor er den flot. Den er virkelig, virkelig smuk. Og meget Vicky, synes jeg. Hun er en meget douche kvinde, sådan alt i alt. Er virkelig, virkelig smuk. Virkelig smuk. Det er den altså. Så det var Birk fra den 12. december. Så skal vi til Yarn by Sanders. Det er sørme den sidste, jeg har hængende herhenne på den her streng. Så næste gang, så skifter vi over til den der. Og det er jo Yarn by Sanders Havens Blomster. Vi får se, hvad der står. Nej, hvad der står. Hvad der ligger herinde i. Hvilken smuk blomst, der er fundet på i dag. Ja. Ej, det er godt nok nogle anderledes farver i forhold til, hvad jeg plejer at se hos håndfarverne. Og den er vist kun spæklet. I dag er det glemmer jeg helt at tjekke. Valmuemark. Selvfølgelig er det en valmuemark. Ej, hvor er den smuk. Helt spæklet, og så med græsset og kornet, og ej, hvor er den smuk. Så det var dagens 2 farver. Den øverste, Yarn by Sanders Valmuemark, og den nederste er, Christina Birk, og det er så dagens farve Vicky. Og ved I hvad? Jeg tror bare, vi hopper lige ud i den 13. Nu er det jo den 13. Klokken den er 8:30 om morgenen. Det er trist vejr i dag, men det bliver en god dag, kan jeg mærke. Ved I hvad? Vi hopper lige ud i den 13. Det er helt uden forberedelse, og det er helt, vi skyder bare lige for hoften. Christina Birks i dag, det er jo Hans Christian. Han er jo den meget distinguerede herre, der altid har mørkt jakkesæt på og en grå hat. Han kører en rød bil. Det er, hvad jeg kan se på af farver af Hans Christian, men meget korrekt herre. Meget korrekt herre. Ja. Ja. Og han er jo lige blevet afsløret i hans utroskab med Ulla Jacobsen. Det sker i episode, det var der i går i episode 12, hvor at Maud finder ud af det via frøken Jørgensen, der jo i hendes ejerskab fortæller det til Maud. Så jeg kan ikke forestille mig, at der er meget knald over farverne. Det vil nok være en lidt overraskelse. Men vi finder her den 13. Hans Christian Varnes. Ser vi, hvad farver Christina har fundet på til ham. Og vi får se. Vi er pakket ud her. Jeg håber, det bliver inden for billedet. Jeg kan faktisk ikke se det. Ja. Den skal jeg simpelthen se i dagens episode for i aften. Hvorfor pokker er den rød eller rosa, dyb mørk rosa, tror jeg, man kan godt kan betegne den som. Men smuk er den. Den er virkelig smuk. Er det fordi hans hjerte bløder, fordi han nu vil miste hele familien, eller har det noget med fosterfordrivelsen at gøre? Smuk er den i hvert fald. Men
Prøv lige at se, så er der også sådan en mørkerød der. Den her meget mørk rosa, vil jeg sige, den er gammel rosa. Sådan som jeg husker i hvert fald, det blev betegnet, da jeg var ung. Og så skal vi så herhen til den her. Yarn by Sanders, Havens Blomster, den 13. Så er vi jo mere midtvejs mod juleaften. Og i morgen er det 3. søndag i advent. Og så er der kun 10 dage til juleaften. Og den kommer her. Ej. Hvad er det? Nå, purpur solhat. Ja, selvfølgelig. Ej. Den her kombination af lyserød og lysegrøn, altså, eller grøn. Jeg holder så meget af den. Den er så smuk. Det er bare en af mine yndlingsfarvekombi. Holder så meget af den. Du skal ikke fokusere på mit ansigt. Du skal fokusere på garnet. Ja. Og i dag passer... Nej, ikke helt. Nej, farverne passer ikke helt sammen. Men næsten. Men næsten. Nederste, det er Christina Birk, og det er Hans Christian Varnes, den gamle rosa. Og den øverste, det er Yarn by Sanders, og det er i dag purpur solhat. Er de ikke smukke? Ja, det var det, jeg havde for i dag, og jeg håber meget, at du bliver hængende og kigger med på den 3. søndag i advent i morgen. Hej hej! Hej og velkommen til Strikbar Brøjer. Det er i dag den 14. december. Så det er jo 3. søndag i advent, og nu er der kun, er det 1,5 uge til, så skal vi til at åbne julegaver, og jeg glæder mig rigtig meget. Men jeg glæder mig også til at åbne min pakkekalender i dag, og jeg glæder mig til at åbne min adventskalender, og jeg er rigtig glad for, at du er kigget ind her, så jeg kan åbne dem sammen med dig. Jeg tror, jeg vil starte med min adventskalender fra Havmasken og Hobbygarn. Og den er jo pakket ind i den her fine pakke. Så den vil jeg lige få åbnet. Ups. Det er lidt besværligt. Nej. Hvad er det? Hvad er det? Det er simpelthen en strikke. Nej, det er en taske, som Anita fra Havmasken, hun har designet. Og man kan, det er sådan en bladtaske. Ej, hvor er den fin. Skal vi lige se her. Hvor er den simpelthen bare sød. Ved I hvad, jeg kan simpelthen vise jer bagsiden. Det er den her smukke bladtaske. Og man kan simpelthen lave den med korte, så man har en lille håndtaske, eller man kan lave den som en lidt længere stropper, og have det som en skuldertaske. Ej, ja, den er flot. Og så er der virkelig smukt, det der. En helt vildt smuk grøn farve, der er med her. Så er der noget effektgarn også. Det må være til bladene, så vidt jeg kan se. Ja, det er det. Det er simpelthen til prøv at se, der kan man se den i en anden farve. Er den ikke smuk? Og så er der den her Drops Lima i den her smukke grønne farve. Den har farve nummer 9030. Den er sådan helt skovgrøn. Er den ikke virkelig smuk? Og så er der den her effektgarn fra Rico, tror jeg. Nej, den er fra Creative.
Make It Tweed i den her grønne farve også. Og de skal simpelthen ud i kronbladene. Ej, hvor er den flot. Det er virkelig, virkelig smuk. Og så med den her Make It Tweed til. Og hvad skriver hun så? Du kan selv bestemme, om du vil strikke 8 eller 16 blade. Hankene er lange nok til at kunne bruges som skulderremme. Hvis du vil bruge tasken på håndledet i stedet for, kan du binde sløjfen på remmene og stikke hånden igennem lykkerne på sløjfen. Det er jo selvfølgelig rigtigt nok. Ej, den glæder jeg mig virkelig til at få strikket. Den er virkelig sød. Virkelig sød. Virkelig fin lille. Ja. Det var Flowerback af havmasken i den her smukke grønne farve. Og så skulle der jo gerne også være. Så var der et lille, hvad hedder de egentlig i dag? Det hed en grammofonplade, da jeg var barn. Nu tror jeg, det hedder lakridssnegle. Lakridssnacken. Og så er der noget strikkeguf her, tror jeg. Hvad er der det? Maskewire. Ved I hvad? Man kan aldrig få for mange maskewire. Det jeg gør, jeg har dem også liggende i sådan nogle kæmpe metermål her jo, som det her er. Og når jeg så skal bruge til et ærme, så klipper jeg af, bum. Og på et eller andet tidspunkt, så har man jo kun sådan nogle små snutter, og så bliver den for lille, eller ja, så man løber lidt tør for maskewire. Så det var rigtig dejligt at få både nogle tynde og nogle tykke maskewire. Det er lige noget, man kan bruge. Virkelig dejligt. Ej, hvor lækkert. Det var en virkelig god gave. En flowerback fra havmasken. Ej, altså den her farve, den er da vild med. Det er simpelthen Drops Lima. Hvad består den egentlig af? Uld og alpaka. Hvor meget er det værd? Det er 65 uld og 35 alpaka i den her smukke, smukke grønne farve. Det er virkelig flot. Så ja, det var fra havmasken og hobbygarn. Det næste, jeg skal åbne, det er min garn adventskalender fra Cleo Garn. Og der har jeg jo fået de her 2 smukke, smukke farver i forvejen. De her 2. Og den her, det er Lygtepæl i skoven. Og den her, det var den første. Den hed Gennem garderobeskabet. Gennem garderobeskabet og Lygtepæl i skoven. Og det er jo fordi, at årets tema er Løven, heksen og garderobeskabet, og bedre kendt som Narnia. Og i dag finder jeg lige den lille seddel hernede. Te med Mr. Tumnus. Værsgo, menneskedatter, sagde favnen. Det var virkelig en vidunderlig te. Det var et velsmagende blødkogt brunt æg til hver af dem, og så ristet brød med sardiner, og ristet brød med smør, og ristet brød med honning, og til sidst en kage med sukkerglasur. Te med Mr. Tumnus. Den glæder mig virkelig meget til at se. Nej, og der er også en lille. Er den bare smuk, eller hvad? Te med Mr. Tumnus. Ej, hvor er den smuk. Den er helt gylden. Helt gylden. Og så med sådan nogle brune og røde spackles. Og så med en rød, der passer til. Det kan jo blive en virkelig smuk sok, faktisk. Ej, hvor er den flot. Te med Mr. Tumnus. Eller Herr Tumnus, undskyld. Ja, den er smuk. Det er da helt vildt. Og det er jo, jeg har den, der er en sokkegarn, så det er en trip.
Jeg tror, den er lidt hårdt spundet, så den virker, den er lidt mere slidstærk. Og det er jeg rigtig glad for, at jeg har valgt. Så i dag var der simpelthen også en lille mini med. I en rød. At det kan blive en virkelig, virkelig smuk sok. Det er da helt vildt. Så det var te med Mr. Tumnus. Det er jeg virkelig, virkelig glad for mine adventsgaver. Og så skal vi til dagens opgave, og det er jo at åbne nummer 14 af Havens blomster fra Jan Sanders. Mm-hmm. Og jeg kigger ikke. Bare lige sikker mig, at I kan se noget. Den er smuk. Det er en blå hyacint. Den er virkelig, virkelig smuk. Ej, den er... Og der er også små blå speckles i, kan I se det? Den er virkelig, virkelig smuk. Hold da op. Og hvid og blå. At de der blå speckles, de er altså virkelig velplaceret. Hold da op med at fokusere på mig. Ej, den er virkelig smuk. Blå hyacint fra Jan by Sanders. Og så skal vi til Christina Birks. Hendes Matador volume 2. Og i dag, der er det Jørgen. Og i går, der var jeg til julefrokost. Eller i fredags var jeg til julefrokost. Og hele lørdagen, der har jeg været i Sagnlandet, fordi der har min datter arbejdet ude, og vi har været derude og julehygge sammen med alle de mange søde mennesker, der er ude i Sagnlandet. Og så har vi været hjemme, og så har vi pyntet lidt op til jul. Og nu er det så blevet over midnat. Så det har været den 13. Og nu er det så over midnat, og derfor så den 14. Giver det mening? Og så jeg har faktisk slet ikke fået set noget af Matador i dag. Jeg har heller ikke fået strikket i dag. Det har vi simpelthen ikke haft tid til. Og nu går vi så i seng lige om lidt. Og så skal vi så op og bage småkager. Og vi skal bage tonsvis af vaniljekranse. Det er vores hof småkage her i vores familie. Altså ikke en jul uden hjemmebagte vaniljekranse. Det går simpelthen. Altså det er et no-go. Og så vælger vi hvert år 2 eller 3 småkager, som vi ellers bager. Vi bager som regel også jødekager. Og i år der har vi så valgt, at de andre kager, den ene skal være en håkonskage. Det er faktisk en marcipansmåkage. Den glæder mig meget til at prøve at smage. Og så er der nogle brunkager. Så det er det, vi vælger i år. Så ja, det er det, vi skal, når vi vågner op igen her den 14. Men nu skal vi tilbage til Christina Birk og til Matador volume 2, inden jeg står og pluder alt for meget. Og i dag, der er det Jørgen. Som sagt, jeg har slet ikke forberedt mig overhovedet, så jeg har faktisk ikke en idé. Jeg er virkelig spændt på, hvad dagens farve er. For jeg har ikke en idé. Men er det at afsnit 14 der, hvor Jørgen han kommer tilbage til Korsbæk og begynder at bede om et lån af Hans Christian, fordi nu har han brugt alle pengene fra salget af aktierne, og hans... Er det virkelig allerede nu? Det kan egentlig godt være. Han har jo slet ikke råd til den livsførelse, som han holder sig i hvert fald. Ja. Men jeg er i hvert fald meget spændt. Nu må jeg lige åbne, så jeg faktisk ikke kan se noget. Sådan. Og ja. Igen en af de der meget douchede farver.
Men den er virkelig, virkelig smuk. Altså igen, virkelig, virkelig smuk håndfarvet. Men den er simpelthen så dusch, så den næsten ser ud, som om den ikke har fået noget farve, ikke? Jeg synes, den er så smuk. Hold da op. Beige og beige med lidt brun og lidt mere brun. Og er der også lidt grøn i? Nej, det er der ikke. Det er bare en anden brun. Ja. Men jeg glæder mig da til at se afsnit 14. Her når vi står op. Jeg har heller ikke set afsnit 13, så ja. Jo, det har jeg da. Den har jeg da set. Jeg har da set afsnit 13. Men jeg har ikke set afsnit 14. Det er sådan der. Men nu er der kommet en lille dutnas med her. Så det var Christina Birks øverst, og det er Jørgen Varnes. Og den nederste, det er Jaren Bay Sanders, og det var, hvad det nu det var? Blå hyacint. Så det er dagens farver. Og prøv lige at se her. Det er Jørgen Varnes, og det der, det er Mr. Tumnus, eller te med Mr. Tumnus. Er det ikke sjovt? Der er altså bare noget i gang imellem, hvor at farverne, de bare matcher. Det er virkelig, virkelig smukt. Så det var dagens garnåbningsindslag. Og der var en virkelig smuk flowerbag fra Havmasken og Hobbygarn i en virkelig smuk grøn. Og så med nogle speckles i fra den her Make It Tweed. Den er faktisk lækker at se, at den er kommet i sådan en mørk, fin grøn farve. Og så var der te med Mr. Tumnus af Cleogarn i en trip med en virkelig smuk mini med os. Og så de her 2 smukke. Så det var 3. søndag i advent den 14. december. Og tusind tak, fordi du har kigget ind. Nu vil jeg gå ind og uploade det her, så det ligger klar til i morgen tidlig, søndag morgen. Der er lige 5 timer til, at klokken den er 6. Så rigtig glædelig 3. søndag i advent. Hej hej.